forstår ikke, hvorfor du er så kold. Du mangler empati. Empati? Hvad fanden er det? Det har da ikke noget med sex at gøre. Nej, men det der komme hinanden ved. Det har vi da gjort i 28 år. 29 år. Hold da kæft. Det er lang tid. Hvorfor siger du det? Hør her. Jeg er kvinde, og jeg... Hej. Undskyld forsinkelsen. Vi talte sidste gang om jeres sexliv. Og det er altså, nu er jeg jo psykolog, og I kan jo roligt fortælle mig, hvordan og hvorledes. Jeg har jo tavshedspligt. Men jeg fornemmer mest, det er dig, Lise, der gerne vil få jeres samliv og sexliv til at fungere bedre. Og Bjarne, vi har jo været den indledende samtale igennem. Er der noget, du sådan vil fortælle? Noget, du sådan tænker på? Er der sådan nogle erotiske tanker, du går med og pusler lidt med? Nogle idéer? Eller noget, du har lyst til? Så synes jeg, du skal sige det. Du kan bare være ærlig. En mand. Hvad?